Velkommen til udstuen, som er bænket omkring et bord på det centrale Amager. Nok en gang, vi sidder her efter at have fået fornemt, i hvert fald okay, smørbrød, synes jeg, fra T.H. Sørensen. Vi har fået en enkelt øl, og nu sidder vi faktisk og drikker en lyttersnaps. Den er jo givet af Peter Bredal Paulsen, som har simpelthen er så begejstret for udstuen, at han har sendt os den her... En Bornholmer Traditions Akvavit. Ja, og den har ligget et halvt år, og vi har simpelthen gemt den til, vi kunne sidde efter smørbrød nok en gang og nyde en rigtig god snaps. Og jeg bliver næsten nødt til at høre, Søren, det er jo sådan ligesom dig, der er den store snapsaficionado. Jeg synes, den er rigtig god, den er meget mild, den er let på tungen. Hvad er din vurdering? Jamen, jeg synes også, den er rigtig god. Den opfylder grundkravene til en snaps. Til en god snaps? Ja, ja. Det var sådan lidt en lunken anbefaling, vil jeg sige. Jo, altså, der findes bedre snaps, det gør okay. Der. Men det er en ganske glimrende lokal snaps, som jeg bestemt ikke vil tale ned. Jeg synes, det er en fantastisk snaps. Det vil jeg gerne sige. Jeg vil gerne lave en incitamentstruktur, der gør i fraværet af en udstuen Patreon, at alle, der faktisk godt kan lide vores udsendelser, de sender os alkohol. Men jeg vil bare lige sige, at jeg også opfordrer lytteren til at sende en endnu bedre snaps. Du er en hård mand, Søren. Altså, jeg er købt. Altså, jeg lægger mig flat ned. Det er den bedste snaps, jeg har smagt. Men Søren, du er jo bare mere kritisk end mig, ikke? Så derfor, hvis der er nogen, der vil forsøge at vinde Sørens hjerte, så er der som stadig de plads til det. Men alles navn jo næsten blevet nævnt, men vi bliver nødt til... Jeg vil bare lige sige, at ivrige lyttere i udstuen vil vide, at jeg har en særlig relation til Bornholm. Men man prøver, nu skal vi ikke lige først introducere folk, for at begynde at tale om deres... Og nu har vi talt om Bornholm. Ja, okay. Men i og med, at jeg har nævnt Bornholm, så har jeg vel også introduceret mig selv. Niels Jespersen, chefredaktør, Netavisen Pio. Ja. Jeg hedder Astrid Johanne Høg. Jeg arbejder for Nye Borgerlige som kommunikationsmedarbejder. Og jeg er Søren Villemos. Jeg er journalist på Weekendavisen. Rosin i pølsen, det er mig, Mikkel Andersen. Det er mit bord, vi sidder omkring. Jeg er chefredaktør på Det Borgerlige Netmedie Kontrast. Og så har vi slet ikke snakket om, hvem der faktisk skulle lave oplægget til det første emne, men det kan jeg jo næsten gøre, så, fordi vi har jo ligesom en elefant i rummet, Niels. Ja, måske to elefanter. Som er hinanden. Ja, det kan man godt sige. To næsten identiske elefanter. Fordi du har haft en lidt hård uge, Niels. Ja, vi har jo haft Copio-gate, hvor Ekstrabladet har fundet frem til 39 eksempler, hvor vi har taget alt for meget af andres journalistisk arbejde, og så har vi bragt os og vores eget. Vi har i hver eneste tilfælde krediteret og linket, så der er sådan set ikke stukket noget under stolen på den måde, men jeg er ikke mediejurist. Så jeg skal ikke udtale mig om, hvad der er lovligt og sådan ting der, men det kunne godt ligne noget, der minder om plagiat. Og det er også en sag, kunne som... Kunne godt ligne noget, der minder om... Det er politikersvaret. det er medieboss-svaret, vil jeg sige. Nej, det er en skide trist historie, og det er også en personalesag inde hos os, så det vil jeg også sige, at der det er nogle ting, plagiat, jeg ikke kan gå ind i. Altså, det er jo et juridisk spørgsmål, som jeg skal... Ikke udtale mig om, men min lægemandsvurdering er der nok, at det er ret skidt. Så vi har trukket de 39 artikler tilbage, og jeg har hjemsendt den pågældende medarbejder. Og nu skal vi igennem vores produktion og se, hvad der er ellers. Som godt efter. Måske kunne ligne plagiat. Der er nok mere end de 39, det må jeg erkende. Så noget, hvad skal jeg ved ikke, om der er så meget at snakke om. Jeg må lige sige, at jeg synes, at Copio... Det er meget godt. Det er et rigtig godt EB, og det er sådan old school EB, det må vi sige, den ligger lige til højre benet, og det er også, altså man skal være ond, nu kan jeg jo lige, Niels, vi er jo gamle venner, men det er en god EB-sag. Ja, det er en god historie. Det må jeg jo sige, altså den ligger helt rigtigt. Det er synd for Niels, men fed historie. Fed historie. Ja, men det vil jeg også godt have, som en som også på, ja, Rokokoposten også er sjov på andres bekostning, så men, der, kan jeg jo sagtens tåle, at folk også kan være det på min. Men må jeg, har du overhovedet, altså, har du vidst, at noget af det her er sket? Nej, det har jeg ikke, og det kan man jo med rette kritisere mig for som chefredaktør. Altså, jeg læser jo generelt, hvad vi publicerer. Skal du ikke, altså, der er vel en redaktør, der læser tingene igennem, inden det kommer ud? Jamen, eller? Det er der. Altså, vi har en sådan toledes, kan man sige, proces, hvor alt, hvad folk skriver, det skal også læses igennem, enten af mig eller en anden. Det er typisk en anden journalist. Og så sidder jeg så, når de er publiceret, lige og skimmer dem igennem. Men jeg må indrømme, jeg går ikke ind og læser linksene. Altså, jeg antager, at sådan den artikel ser fornuftig ud, og så videre, og hvis...
Ja, og jeg burde jo også gå ind og klikke på linksene, og hvis jeg havde gjort det, så burde jeg have kunne se, at der var tale om stort set identiske artikler, hvor man jo nærmest mere eller mindre bare har fisket noget frem, som lå bag en betalingsmur, og så bragt, som, altså, ja, bragt som også har altid krediteret, altid sagt op i starten af artiklen, skriver et andet medie og sådan ting. Altså, det er ikke Jo, men altså at plagiere og kreditere er jo to forskellige størrelser. Og ikke at kreditere og at plagiere er hinanden uafhængige forseelser jo, ikke? Det er også rigtigt. Så du vil ikke redde et plagiat ved at lave en henvisning? Nej, jeg siger heller ikke, at jeg mener, at det gør det okay på nogen måde. Jeg synes, det hører med til historien, at det er noget, som ikke er blevet gjort for at udgive sig for, at det var vores eget arbejde. Altså, man har altid sagt, at det var en historie, der kom fra et andet medie, men man har så taget alt for meget, og i nogle tilfælde nærmest stort set, eller faktisk copy-pastet hele artiklen ind, skrevet, at den er fra et andet medie, men det er så næsten også det eneste, der er tilføjet, det er, at der står, at den her historie kommer fra Berlingske eller Ekstrabladet eller et andet medie. Jamen, jeg har et spørgsmål. Hvad er jeres retningslinjer på redaktionen? Men altså, det er jo noget, vi løbende har diskuteret. Altså, sådan, der er jo en udvikling. Altså, nu er jeg jo ny i det her fag, og Mikkel, du ved mere om, det gør du også, Søren, om journalistbranchen, jeg gør, men det er mit indtryk, at med betalingsmurerne er der også kommet meget mere striks holdning til, hvor meget man citerer. Altså hvis man går nogle år tilbage, så vil jeg ikke sige, at folk synes, det var positivt, hvis nogen tog fra deres artikel, men der var i hvert fald en mere sådan, ja, liberal holdning til det. Og den har jeg nok også, vil jeg indrømme, også hængt for meget fat i, hvor jeg har tænkt, at altså, du har det her Danske Medier, som jeg synes er en arbejdsgiverforening, som har lavet nogle meget restriktive regler, og dem har jeg egentlig ikke følt mig bundet af. Og jeg har ikke generet mig, at vi måske var lidt den frække dreng i klassen. Og det kan jeg også godt se, at det har måske også gjort mig blind for, at der er nogle andre. Altså, jeg synes, der er to spor. Der er et, der hedder, er du ukollegial og citerer for meget, og bryder du ligesom branchen sådan, både nedskrevne, men ikke juridisk gældende regler, også uformelle. Og så er der et juridisk spor, som tænker, det er to forskellige. Hvor er jeg jo hen? Min retningslinje har været, at jeg synes ikke, vi har været bundet af Danske Mediers regler, men at det er vigtigt for mig, at vi ikke optræder ukollegialt. Det er jo ikke retningslinje. Hvad er jeres retningslinje? Jamen det er, at det er fair at citere. Altså de citater, som er givet til andre medier, det er fair. Og, altså Danske Medier siger, at du kan tage et citat. Jeg har da sådan, at vi kan godt tage to. Hvis vi skal tage tre, så skal vi tilføje noget selv. Så skal vi selv ud og finde en ny kilde. Så skal vi tilføje et tweet. Så skal vi tilføje noget baggrundsinformation, en faktaboks, et eller andet, der gør, at vi også selvstændigt har bearbejdet den artikel her. Men det er også noget, som vi skal have op til revision og finde ud af, om det er noget, vi skal fortsætte med, fordi at... Men det er jo ikke det, vi taler om her, i den her pågældende sag. Nej, der er to spor her, synes jeg. Der er et juridisk spor, altså vi muligvis har brudt loven, sandsynligvis, men jeg er ikke jurist, men muligvis, sandsynligvis. Og så er der et spor, der hedder, hvad har vores holdning til at citere andre journalisters arbejde været? Ja, og jeg er så interesseret i, at I overhovedet ekspliciteret de retningslinjer, eller har det ligget i luften og været indforstået? Altså, jeg tror, vi har jo nok... Altså, vi har været en del af en gammel kultur, hvor man har citeret i meget bredt omfang. Men jeg tænker, altså det der måske... Altså, det er jo selvfølgelig en interessant sådan medieetisk diskussion, men det er jo lidt hinsides de eksempler, som vi har her, fordi det er jo ikke citater, der er problemet. Nej, de er på det juridiske spor, det her. Altså, det man kigger på i forhold til de eksempler, jeg har set, og det er ikke dem alle sammen, men det er nogle stykker. Altså, der er det jo lange redaktionelle tekster. Det er jo ikke bare, fordi der er løftet fire citater i stedet for et citat. Jamen, det er jo simpelthen, fordi der er lange passager af andre journalisters tekst, og ikke transkriberinger af killers svar til et eller andet givet. Altså, så jeg tænker, det er jo ikke det, vi taler om, hvorvidt der er et eller to citater, men, som en anden journalist. Men det svarede jo også bare på mit spørgsmål om, hvad retningslinjerne det var. Mm. Bare for at være... Fair. Det var det, du svarede på, ikke? Jamen, altså, jeg synes, der er to spor i det, og man kan kritisere mig med rette i begge. Altså, man kan kritisere mig for, at jeg ikke har været opmærksom på, og ikke har grebet ind over for noget, der sandsynligvis bryder loven. Det er et spor, og det handler om én medarbejder. Og så kan man også gøre, så kan vi tage en diskussion om, at vi generelt har haft en praksis på PIU, som altså er inden for lovens rammer, men ikke lever op til de standarder, der sådan generelt er gældende i mediebranchen. Og det er nogle standarder, som jeg mener har ændret sig en del de sidste par år, men altså, det er jo ikke ligefrem en position, hvor jeg kan fight den og lige nu. Og det skal vi også
herop til, revision. Det er noget, jeg løbende har strammet op på i den tid, jeg har været der, men nok ikke nok. Og det er også, når jeg bringer det op, er også for at sige, at jeg kan også godt se, at det måske har gjort mig blind for det andet spor. For når folk er kommet og sagt, citerer I ikke for meget, så har jeg også været sådan lidt, jo, det gør vi nok, men jeg er lidt en frække dreng i klassen, og jeg føler mig ikke bundet af danske mediers regler. Det er så også det, som nok, altså det første interview i Ekstrabladet, jeg får sagt lidt for firkantet, men der har jeg så ikke set de der 39 eksempler. Det kan man også kritisere mig for, at jeg skulle have sat mig ordentligt ind i, men så, jo, men så bliver jeg jo bare selv sådan en der... Man jo, men, er det ikke sådan princippet her i udestuen, at vi ligesom tjekker sig, før vi... Men Søren, man skal jo... Altså, noget, jeg synes, der er slatten, det er jo mediebosser, der ikke tager telefonen, når journalister ringer. Fordi det er jo den medicin, vi udskriver til alle andre. Og når man så selv bliver ringet op af en journalist, skal man så ikke ringe tilbage. Det kan godt være, det er dumt at gøre, men jeg synes jo, at man skal tage den medicin, man giver alle andre. Altså, at udtale sig om ting, man ikke har sat sig ind i? Ja, det tager det forbehold, at sige, at jeg har ikke kigget på det her, men hvis folk stiller spørgsmål, så skal man da svare på dem. Men du kunne vel godt have sagt, jeg skal lige bruge 2,5 timer til at læse jeres eksempler igennem, og så vender jeg tilbage? Det kunne jeg nok godt, ja. Ja, du var lidt hurtigt ude der, ikke? At gøre det til en arbejdskamp mellem PIO og danske medier, og altså... Yeah. Det var jo ikke en arbejdskamp, om en journalist på ens medie har... Vil jeg sige, tyvstjålet andre folks artikler? Det har du måske ret i, og det kan også godt være, at jeg er hurtig til at gøre noget til en arbejdskamp og hive den røde fan frem nogle gange. Det ville ikke være første gang i mit liv, det er sket. Men Niels, jeg forstår altså stadig ikke, og det kan være, at det er mig, der er langsom, men de overvejelser, du taler om, da jeg spurgte om dine retningslinjer, altså findes der sådan eksplicite retningslinjer, som er sendt ud til alle medarbejdere, inklusiv den pågældende? Nej, altså jeg er ikke... Det nemmeste som chef, det er, altså jeg kan godt med på det, der lyder som sådan en apps covering og sådan ting, men jeg synes, det nemmeste som chef, det er altid at lave en masse regler. Fordi hvis der går en galt, skal man altid pege på en regel og sige, den har folk brudt. Jeg er tilhænger af det, der hedder auftragstaktik, som tyskerne udviklede under 1. verdenskrig, som handler om, at den, der står tættest problemet, er den rigtige til at løse det. Så jeg har givet nogle retningslinjer, som er, at vi kan godt citere i videre omfang, end de regler, som danske, eller retningslinjer, som danske medier har lavet, men jo mere vi gør, tager med, jo mere skal vi også bidrage med selvstændig bearbejdning, jo mere skal vi selv finde andre kilder og den slags ting. Der. Ja, det er ikke noget, der har været skrevet ned, og det kan også godt være, at det skal, altså, men det er jo også sådan, at man pludselig kan lave stive regler for mange ting, fordi det er jo, man kan godt skrive ting ned og sige, det skal gøre sådan og sådan og sådan, men så tager man jo også noget af den sådan, altså kreativitet, som er med til at gøre journalistikken levende. Man kan i hvert fald sige, at hvis det ikke er skrevet ned, så er det op til fortolkning. Ja, og der er også et produktionspres og så videre hos den enkelte. Ikke for at undskylde det, altså jeg er ret sikker på, den pågældende har vidst, at der var noget galt. Nu ved jeg ikke, hvor meget han har leveret, men altså, hvis det er et par artikler eller tre eller sådan noget om dagen, så er det jo ikke... Og de artikler, så har været kopieret, så er det ikke jordens største produktionspres, Niels har lagt ned over ham. Nej. Men altså, vi har jo heller ikke... altså på weekendvis, hvor jeg arbejder, får vi heller ikke sådan regler sendt ud, men vi laver heller ikke den type citathistorie, som vi gør på PIO. Mm. Der tror jeg, det er mere vigtigt med nogle klare regler, tænker jeg. Og det tænker jeg også, du nok tænker til fremtiden. Det er korrekt. Ja. Men må jeg lige sige oven på det her, så vil jeg sige, at jeg synes jo, det er en god historie, Ekstrabladet har. Og jeg vil sige, hatten af for deres journalister, at de har siddet og kigget de her ting igennem, og de har fundet det. Men jeg synes også, at jeg kan mærke, udenom den historie, som jeg synes er rigtig god, folk, der reagerer på den i mediebranchen, der er virkelig sådan en, altså der er sådan en nedladende holdning til PIO. Altså sådan noget, nå, så kan de lære det, og det er jo heller ikke et rigtigt medie. Og, altså, og jeg bemærker også, at når der har været lignende plagiathistorier i andre medier, som jeg også selv både har været en del af, og selv har været med til at afdække, det kan vi komme ind på en anden gang, men der har det aldrig handlet om mediet som sådan. Altså dengang, at jeg var med til at afsløre omfattende plagiat i Information, hvor, som Anne-Grethe Felder Rasmussen lavede, jamen, der handlede historien ikke om Information. Der handlede den om hende, altså Anne-Grethe Felder Rasmussen og hendes praksis. Og så kom der jo, uden at komme ind i, men der kom jo en historie, der kørte kontra med afsæt i 24-7, som, altså, hvor der faktisk blev stillet spørgsmålstegn ved, at der var nogle historier, som
Ja. Du selv havde lavet. Der var så en af historierne, anerkender, hvor jeg ikke havde lavet ordentlig kildereference. Den var oppe i 24/7. Men det handlede jo aldrig om Weekendavisen, som sådan. Så handlede det om mig. Det var også absolut individuelt. Men den her, den her historie, den handler om netavisen Pio. Ja. Altså selvom at den indtil videre jo er, altså han faktisk er kun indbefatter en enkelt journalist. Men Søren, jeg synes faktisk, det er fair, at jeg vil ikke sige, altså, at man skal være nedladende, og jeg ved jo ikke præcis, hvad du refererer til. Men jeg vil sige, rent principielt er der forskel på PIU og Information, fordi PIU er massivt støttet af Socialdemokratiet. Men det er det jo ikke økonomisk, det er jo så forskellen er, det bare for at sige, forskellen er, at Information, det de lever af, det er journalistik, og det er PIU lever af. Nej, de lever af det samme. Måde, de lever af annoncer. Og altså, det skal sige, at Information lever jo i lighed med Kristeligt Dagblad af mediestøtte. Ja, okay, altså, det gør de alle sammen. Ja, men der er faktisk lidt. Ja. Altså, det er ikke fordi, jeg siger, om det er godt eller skidt, eller nødvendigvis relevant i forhold til det her, men der er jo to aviser i Danmark, som stort set alle anerkender, vi lukker i morgen, hvis de ikke fik mediestøtte. Mm. Det er vi Berlingske, ikke? Det er vi JP Politikens medier, ikke? Men det er vi Information, og det er vi Kristeligt Dagblad. Altså, det, så nemt er det. De har en særbevilling, så vidt jeg husker, og det må jeg ikke hænge mig op på, men jeg mener, det er 28 millioner om året, som de får i mediestøtte, hvor de fleste andre får markant mindre. Mm. Så de er, altså, det siger jeg ikke som et forsvar, men det er altså sådan, det hænger sammen. Men det er bare sådan, det er bare den der idé om, at der er sådan en fortælling i den i journalistbranchen, som jeg jo selv er en del af, at alle vi andre, vi er uafhængige, og vi er kritiske, og vi er den fjerde statsmagt. Og så er der Pio, som har en association til et parti, og hvor jeg bare sådan lidt, prøv at høre, hele den skrevne presse indtil for ganske nylig, på Nær Information, så var hele den skrevne presse, og det var det i 100 år, var associeret til partier. Altså det er faktisk en relativt ny ting, at vi ikke er det i den skrevne presse. Men nu er det vel ikke et argument i sig selv, fordi der er jo ikke nogen af os, der vokser op i et samfund, hvor at de medier, du henviser til, var partimedier. Jo, det er tilbage. Altså jeg var også født i 81. Jeg tror, det vi kalder firebladspressen stopper i 60'erne og 70'erne. Det vil man normalt. Men du havde stadig aktuelt havde en relation til Socialdemokratiet. Men det var jo så også noget, som blev reddet aktuelt i næsen meget ofte, må man jo så også anerkende. Men altså Niels, du kan jo redegøre for, hvad er jeres demokratiske, socialistiske affiliation til Socialdemokratiet? Jo, men altså, jeg anerkender med PIU, at ikke helt sammenlignet med Informationen, den forstand, at jeg ser som nichemedie. Og det betyder jo også, at der kan være mange relevante historier, som der bør skrives om, men som vi ikke skriver om. Og det betyder også, at der kan være kritiske historier om Socialdemokratiet, som jeg synes er relevante, og som ting, man ikke har tænkt mig at skrive i PIU, fordi du kan læse dem alle andre steder. Altså, vi er et nichemedie for folk, som jeg har et demokratisk socialistisk udgangspunkt, og når jeg bruger det, er det for at sige, det er altså også bredere end Socialdemokratiet, det er også SF for en stor del af Enhedslisten. Men det er for folk, der er på venstrefløjen, uden at have et liberalt udgangspunkt. Men det er jo ikke rigtigt, at... Men du er også medlem af Socialdemokratiet. Ja, det er korrekt. Altså, ja. Der er typisk, hvis du er chefredaktør, så er du ikke medlem af et parti. Jo, men det er jo så også noget, der er nyt, for hvis du går tilbage i historien, har det ikke været unormalt, at journalister, eller at chefredaktør for eksempel sidder i Folketinget. Uden sammenligning i øvrigt, Alberti, mens han var justitsminister. Ja, også, det gik heller ikke super godt, vel? Ej, det er for sjovt, at jeg tager ham frem. Altså, hvis folk kan huske, så en rigsretssag, mener jeg, der var omkring. Men en af de relativt få, der har faktisk ført til en dom, kan man jo sige. Ja. Han blev faktisk dømt en almindelig straffesag og røg i fængsel. Men jeg har da sådan, altså, hvis jeg mener mig ud af Socialdemokratiet, altså, så kan det godt være, at der er tre mennesker på Twitter, der bliver glade for det. Men det gør jo ikke nogen forskel for det arbejde, jeg laver. Altså, jeg synes også, jeg prøver, og det ligger ikke til mig at være ydmyg over for, at jeg kommer ind i en branche, der har rigtig mange uskrevne regler. Men jeg synes også, at nogle af de uskrevne regler bliver behandlet lidt som noget, der står på nogle stentavler, og når det er noget, som Søren siger, jamen, altså, de har jo også løbende ændret sig. Og det er ikke rigtigt, at vi får massiv støtte fra Socialdemokratiet. Altså, hvis du kigger på vores hjemmeside, ja, så er der annoncer fra Socialdemokratiet. Og det kan vi godt diskutere. Det ved de bedre end mig. Men det kan godt være, at de kan få dem bedre på markedsvilkår og andre steder. Det er også rigtigt, at vi får støtte fra nogle fagforeninger. Men altså, jeg synes jo ikke, det er anderledes, hvis du går ind på alle mulige andre aviser og ser. De har da også annoncer for alle mulige virksomheder. De laver også altså sponsorerede artikler for rejsebranchen og sådan slags ting der. Altså sådan, jeg vil godt tage kritikken på mig og sige, men det er fair nok, lad os tage en diskussion. Og jeg anerkender også, at vi har et særlig relation til Socialdemokratiet, som vi ikke har til andre medier og sådan ting der. Men jeg synes bare ikke, at resten af branchen er så ren, eller i hvert fald den fremstilling men, af... Måske skal vi bare skære ud i pap. Får I, eller får I ikke penge af Socialdemokratiet? De annoncerer hos os, og det tager vi penge for, ja. Men vi får ikke en eller anden check. Altså, det er ikke sådan noget Moskva-guld, hvor der kommer en eller anden i et brunt, dårligt siddende jakkesæt og ståltænder
og aflevere en kuvert til os, og så laver vi en pivefestival, som dækker for, hvor pengene kommer fra. Altså, måske er det faktisk en ret god forretningsmodel, når jeg tænker over det. Ja, men man kan sige, at som sagt, jeg ved ikke præcis, hvad Søren henviser til, og jeg synes heller ikke, man skal være snobbet, når det kommer til nichemedier osv. Men måske er der en grund til skepsis fra medier, fordi de oplever Socialdemokratiet som meget lukket, men I har et særligt forhold til Socialdemokratiet, grundlagt af SAS, ikke? Men må jeg ikke lige køre den her og sige, at for eksempel bare historien i Ekstrabladet, altså halvdelen af historien handlede om Socialdemokratiet? Det ved jeg ikke, om I lagde mærke til, men den handler om sådan noget, okay. Om Socialdemokratiet går politik, at det er og det, og så altså, blev det stillet op som Pio, som om at Pio faktisk var sådan en forlængelse af Socialdemokratiets politik, hvor det er sådan et, guys, come on, altså, jeg synes, det bliver sådan, et bryggelknappe, altså hvor jeg synes jo, at den Ekstrabladets historie er rigtig god, og de har fat i noget, og I har fucket op, og sådan er det. Men der kan også godt komme meget den der selvfede med, jeg kender i min egen branche, som jeg nogle gange godt kan blive lidt træt af. Altså, hvor man ofte føler sig hævet over dem, som ikke ligesom er en del af klubben. Men er det slet ikke, altså, kan du ikke, jeg er virkelig bare interesseret, der er vel noget retfærdig harme over det, at det er hårdt arbejde, som er, det lønner sig dårligt i dagens Danmark at lave journalistik, som er kvalitet, ikke? Og når så den bliver planket, altså det er jo det, der har været talt. Jo, men holdningen var der jo før det. Altså jeg forsvarer overhovedet ikke det der plagiat på nogen som helst måde. Men den der tilgang til netavisen Pio, den eksisterede jo før det i stor del af min branche. Den der sådan lidt hoverende, sådan lidt nedladende, sådan lidt, hvad, I skal ikke komme her og tro, I er noget, og en del af os, det er I overhovedet ikke, I tilhører de andre. Og, sådan. Og det er en branche, hvor du i forvejen har folk, der vader ind og ud af svingdøren, som man kalder det for, som er politiske rådgivere på Christiansborg og tilbage i journalistbranchen. Og det kan man åbenbart godt, uden problemer til synligheden. Men man kan ikke have en netavis, som er relativt lille, som har en relation til, til et parti. Altså, jeg synes, det er enormt hyklerisk og enormt selvfedt. Altså. Men den relation er jo, altså, ja, jeg er socialdemokrat, men det er også nogle gange, så som nu har vi afsløret i Socialdemokrat, men det har stået rimelig meget tid hele vejen igennem. Altså, mit politiske udgangspunkt må være sådan et af de bedst deklarerede, eller dårligst holdte hemmeligheder i hele mediebranchen. Altså, den der idé om, at der skulle sidde en eller anden kommissær, der bestemmer, hvad jeg skriver. Altså, have you met me? Altså, jeg er rimelig socialdemokratisk. Sådan, jeg kan godt selv finde ud af at lægge en socialdemokratisk vinkel på, altså samme med dig, Mikkel, du kan godt finde ud af at lægge en borgerlig vinkel. Altså, der kommer der ikke en eller anden fra Christiansborg eller Liberal Alliance, der siger, at Mikkel, du skal også lige huske, at tænke borgerligt med det der, ikke? Altså, den der leder, du skriver der, er den ikke lidt rød? Sådan, kunne du ikke få noget på topskatten med, eller sådan ting, ikke? Altså, sådan, hvorfor skulle jeg have en eller anden abe siddende på skulderen, der visker mig i øret, hvad jeg skal skrive? Jeg kan godt finde ud af det selv. Nå, men er vi, at konklusion på det her må vel være, at vi skal stoppe med at plagiere på Pio. Stop med det. Men I må gerne være socialdemokrater. Men det kan jo være, at vi så skal segway, jeg kan aldrig huske. Hvad er det rigtigt? Altså segway, det man kører rundt på den der. Hvad er det hedder? Sådan, ej, nu segwayer vi. Jeg kan ikke huske det. Vi altså, transitionerer direkte ind i næste. Ej, hvor moderne. Præcis. Husk at tage det ind i mikrofonen, Astrid. Undskyld. Det er sådan noget, det er snakket, som du vil eksekvere på en eller anden strategi. Men det var jo næste emne, det var jo det store spørgsmål om danske politiske, eller ikke danske politiske journalister, danske journalisters sådan generelle sindelag, hvor der er et andet lille delvist, ikke partipolitisk, men trods alt borgerligt medie, som faktisk er nu meget uafhængigt, medie, som har publiceret en stemme, afstemning fra Journalisthøjskolen blandt de anden og tredje semester studerende, hvis jeg husker rigtigt, som viste, at Enhedslisten var det største parti. Og det satte jo lidt gang i en større debat i Medie Danmark. Det var og det er kontrasthistorie, som du pusher her i udstuen. Hvad så beskeden, du vil nævne det? Jeg bygger op, jeg laver sådan en spændingskurve, ikke, så jeg ligesom kan reveal it. Anyway. Men ja, det var naturligvis mit eget lille mediekontrast, som kørte det. Det var dog ikke mig, der foreslog det emne til den her debat. Det var faktisk Niels Jespersen, vil jeg gerne understrege. Men altså, jeg er selvfølgelig ikke... Jeg er ikke for fin til at tage den debat endnu en gang, selvom jeg selvfølgelig har taget den super mange gange, men jeg har en god sag, så lad os endelig gøre det. Så det, vi skal snakke om i det følgende, det er naturligvis, Niels han mener jo, at det hele det handler om klasse, jeg mener, at det hele det handler om, at journalisterne er mega røde, men på sådan en,
hvad skal vi kalde det, sådan moderne, fællesskabsorienteret, Minerva-agtig måde, ikke? Ja. Sådan det lille segment. Ja, dybest set. Ja. Jeg tror faktisk, jeg er lidt på Nilses hold, altså på, at det handler om klasse. Really? Stå på den måde. Så har vi fået, endelig fået en borgerlig mail. Vi har fået en borgerlig mail, og så bliver jeg simpelthen sniløbet. Nej, men for særlig, altså, de kommer fra samme kulturelle boble, ikke? Hvor at man stemmer radikal venstre, eller det kan godt være, at det er en del af dem, der stemmer mere til venstre end det. Og det er ikke venstre, ikke venstre taget. Men de kommer fra det her bysamfund, akademikere, forældre, og de har fået 10 og 12 i gymnasiet. Men det er faktisk ikke, undskyld, der bliver nødt til at bryde ind her, fordi jeg sad faktisk og kiggede på det for et års tid siden, hvor de kommer fra på journalisterskolen. Ja. Og du behøver jo netop ikke at have en gymnasiel uddannelse. Nej, det er rigtigt. Det men er det ikke, har der afgørende. Det har vi så også kigget på. Det, ja. Det er, der er ud af... og så vidt jeg husker, det var det på 8% eller sådan et eller andet, der ikke havde en gymnasial uddannelse. Okay. Ja, så det er, nærmest, også, det er nærmest ingen. Altså, du kan sagtens komme, faktisk kun med en 9. klasse, ja. Men der er nærmest ingen, der gør det. Og så skal det lige sige, hvis det lyder, som om jeg bare slynger ting ud, det kan godt være, at jeg gør det, men det er faktisk baseret på mine egne erfaringer, fordi jeg gik på journalisterskolen og har næsten en bachelor derfra. Jeg lavede bare ikke det afsluttende projekt. Så når jeg taler om det her, så er det også ud fra, sådan, hvad jeg selv oplevede. Så ved jeg ikke, hvor repræsentativt det er. Men, ja, men altså, nu er det jo ikke min røv, der er på kogepladen, og så kan jeg jo godt udtale mig så skråsikkert, som jeg plejer, når det er andre, der handler om. Mikkel, jeg er ikke uenig med dig. Altså, jeg vil godt anfægte, at de radikale skulle være venstreorienteret parti. Jeg synes også, det afspejler nok generelt, hvordan ungdommen er, og der er nok også nogle af dem, når de begynder at betale meget mere i skat. Men det er jo ligegyldigt. Lad os endelig referere tilbage. Altså, vi har den bedste undersøgelse, som vi har, som faktisk er ret solid. Den er fra 2012. Den er lavet blandt et tilfældigt udvalgt, men dog repræsentativt udsnit af Journalistforbundets medlemmer i Danmark. Den viste, at 80% stemte på partierne i rød blok. Det vil jeg altså sige, naturligvis inklusivt. Men ja, de ting, jeg anerkender, altså, det er for og, mig... Og det er de voksne, altså. Ja. Her taler vi om de mennesker, som har været journalister i noget tid. Og jeg kan også godt se, at du havde en lang række eksempler på, hvad du synes var sådan bias-journalistik. Og dem synes jeg faktisk var rigtige. Altså, simpelthen også med udlændingepolitikken og sådan ting. Altså, den bliver altid angrebet fra venstre. Altså, det er lige om det er en socialdemokrat eller en borgerlig. Så er udgangspunktet ligesom, at det ikke er alt for restriktivt, det man laver. Ikke? Og det synes jeg jo ikke er dårlig journalistik, og det er fuldstændig relevant at spørgsmål at stille, og alle bør stille dem. Men det er bare meget sjældent, at den ligesom kommer fra den anden side og sådan ting der. Så vil jeg også bare tilføje, at der også er, altså, hvor meget journalistik bliver lavet fra lejernes side. Altså, nu har vi jo begge to skrevet på Berlingske på et tidspunkt. Altså, jeg vil da påstå, at al journalistik i Berlingske har det som udgangspunkt, at folk er husejere. Og det er de nok også dem, der skriver på Berlingske og sådan ting, men det er jo også et bias. Og jeg synes bare, at det, at der er et politisk bias, journalister skal ikke afspejle samfundet, som det er. Journalister skal bare være bevidste om deres egen bias. Og jeg synes, det vi har den her debat, viser jo også, at der er ret meget fokus på journalisters politiske bias. Vi diskuterer det virkelig, virkelig meget, og det skal vi også gøre. Og kæmpe anerkendelse og respekt i øvrigt. Det er en super fed artikel, I har lavet, og jeg synes også, en vigtig debat. Men vi har jo diskussionen. Og det skal siges, det er ikke mig, der har lavet den. Det er Morten Ogges. Ja. Og kæmpe anerkendelse til ham. Men vi har da en diskussion, men vi har ikke en diskussion af sådan klasseaspektet. Vi har ikke en diskussion af netop, hvad det betyder det der med, at journalister for eksempel ikke oplever fysisk nedslidning. Altså jeg tænkte, når vi havde den der Arne-debat, altså så var diskussionen, skal raske mennesker have lov at trække sig tilbage fra arbejdsmarkedet? Og der tror jeg bare, at de fleste mennesker, der har et nedslidende job, vil sige, ja selvfølgelig skal de da det. Altså alle akademikere og højtuddannede, eller folk med lange uddannelser, får lov at trække sig, mens de er raske. Hvorfor skal folk, der bruger deres krop til at arbejde, ikke også have lov? Skal de bæres ned af stilladset? Og det tror jeg bare mange journalister måske har enormt svært ved at forstå, fordi de ikke har haft nedslidende job på samme måde. Og min erfaring er, at når man tager den her diskussion omkring, altså folk føler selvfølgelig altid betalt journalister, de er meget ømskinnede, og det var jeg også i forvejen. Jeg er slet ikke blevet mindre af det, efter jeg blev journalist. Men vi kan godt have en diskussion omkring politiske bias og alle mulige andre bias, men hvis man tager klassediskussionen op, så føler folk sig virkelig, virkelig angrebet. Meget, meget personligt. Og det tror jeg også, fordi vi har, altså vi lever i et samfund, hvor det, altså, arbejde er identitetsskabende i en helt anden grad. Det er den måde, vi Så ved at Nå, men jeg påpeger. Så de var ikke journalister var ikke venlige nok over for Arne udspillet, fordi nej, det er jo slet ikke, de skal være venlige over for det, men de 66% af befolkningen, som er ufaglærte og faglærte, jeg tror, journalister er i min optik har bare enormt svært ved at forstå den verden, og der bliver ikke gjort mange forsøg på at forstå det. Det er jo også, der ødelægger jeg selvfølgelig, men, eller hvad skal man sige, altså, jeg nuancerer naturligvis, for jeg er i nogen grad enig, og det kommer også af egentlig, at vi taler om det her samme, hvad kan man sige, urbane, moderne, fællesskabsorienterede segment, ikke? Altså fordi
det er ikke folk, som egentlig har nogen berøring med folk i den sådan traditionelle, provincielle arbejderklasse, eller arbejderklassen generelt i særlig høj grad. Altså, det er det ikke. Det er folk, som har nogle andre idealer, og altså, jeg plejede jo at joke med, da jeg selv gik på Journalisthøjskolen, at stort set alle derude havde en idé om, at de godt kunne tænke sig at skrive kulturstof for politikken, ikke? Og det er selvfølgelig løgn, men det er da ikke helt løgn. Der var virkelig mange, der gerne ville skrive kulturstof for politikken, ikke? Og det betyder naturligvis også, at du har nogle blinde punkter i forhold til de her ting. Mm. Så jeg anerkender fuldt ud, at der er en slags, hvad skal man sige, altså at der naturligvis også er nogle perspektiver, der bliver negligeret og ikke dækket særlig grundigt i forhold til de her udfordringer. Min pointe er bare, at selv i forhold til de her ting, vil jeg mene, at der, selvom de ikke bliver dækket, så i den udstrækning, de tit bliver dækket, så er der stadigvæk en bias, der gør, at folk fra underklassen for eksempel bliver præsenteret i et offerliggørende og et selvindlysende, hvad kan man sige, godhedsperspektiv. Jeg plejer altid at fremhæve det her eller Joachim B. Olsen eksempel med fattig Karina. Jeg synes, det er super illustrativt. Altså, jeg ved ikke, om I kan huske det, men Özlem Cekic havde jo på et tidspunkt i Ekstrabladet, så var hun blevet enormt pikeret over, at man vil skære i kontanthjælpen, så vidt jeg husker. Og så har hun fundet en, Karina, som hun mente var ekstremt fattig. Det var hendes egen case. Det var en, hun selv havde fundet, ikke? Og så skal Ole Birk Olsen på... Nej, Joachim B. Olsen. Undskyld, ja, Joachim B. Olsen. Han skal simpelthen med ud og besøge hende. Og så siger Joachim jo så, jamen, jeg vil gerne se et budget. Og så vil han udlevere det her budget, som Ekstrabladet jo så, to their credit, publicerer, og alle mennesker i hele Danmark, igen, en kolerisk overdrivelse, fordi det var det selvfølgelig ikke, men rigtig, rigtig mange mennesker, som kigger på det budget, sidder og tænker, hun er ikke fattig. Altså, hun er overhovedet ikke fattig, hende her. Og det synes jeg på en eller anden måde illustrerer en tendens i forhold til journalistikken, at der faktisk ikke er nogen journalister, eller meget, meget få i tilsvarende cases, som har gået ind og kigget på, er de mennesker, som man udstiller som ofre i de her økonomiske sammenhæng, er de reelt ofre? Hvad med Dovne Robert? Altså, jeg synes, Dovne Robert er klart også et af de meget få eksempler. Men jeg tror ikke engang, der blev fremlagt et reelt budget i forhold til Dovne Robert. Dovne Robert gik jo så faktisk ud og sagde helt aktivt, men, jeg ønsker ikke arbejde. Men det er jo ikke rigtigt, Mikkel, der har der været masser af historier Ekstrabladet om Dovne kontanthjælpsmodtagere, der ikke har ville tage det ene eller det andet. Jeg ved ikke umiddelbart, om det er sket med afsæt i hvad det hedder, sådan konkrete budgetter. Jeg kan huske fælden lige nu. Ja, altså, jeg kan da huske historier tilbage til en gang, med indvandrere, det er Ekstrabladet begyndt at afdække hele det indvandrerspørgsmålet. Det der med de fremmede tilbage i, hvad var det? Mm-hmm. De fremmede i landet, det var under Svend Uffe Gade. Jamen, der var der jo sådan artikler om sådan somaliske indvandrere, hvor store deres budgetter var, hvor meget de fik i offentlige ydelser. Og ja, så. Absolut. Jamen, jeg er helt enig, jeg synes jo også, at det er jo et af de sådan relativt, jeg vil ikke sige få, men i hvert fald, altså, det er jo fordi, det for mig er relativt isoleret til indvandringspolitikken på det her tidspunkt. Jeg er simpelthen ikke, jamen det var også nyt. Men fremmede i landet var det den mest, hvad kan man sige, lagt for hadagtige kampagne, der nogensinde er kørt. Jo, men lad mig lige skulle her sige, at det som der var idé med den kampagne, som Ekstrabladet kørte der, det var at dække indvandringen, som de ville dække alle andre emner. Og der begynder de netop at fremlægge budgetter, og sådan, hvor meget har han egentlig, og hvad får han af penge. Det gør de. Altså, jeg har det lidt sådan, at jeg synes altid, en ting, jeg altid lægger mærke til, det er, hvis du befinder dig på en eller anden fløj, og du er meget sådan dedikeret tilhænger af den fløj, så vil du altid synes, at medierne er på den anden fløj. Mm. Sådan er det altid. Hvis jeg er på Twitter, og jeg taler med Morten Stinus og alle de andre, sådan meget sådan, hvad kan man kalde det, woke Twitter med gåseøjne, jamen hele konsensusopfattelsen er her, at de danske medier er enormt borgerlige, og enormt højorienterede, og der er en højorienteret bias, som gennemsyrer alt i medierne. Og når man så tager en lille tur hen over broen, og så går hen og møder det borgerlige Danmark, jamen så er der sådan en grundlæggende opfattelse, at medierne er mega venstreorienterede, og alt er kulturradikalt. Og jeg er sådan, jamen altså, de kan jo ikke begge to have ret. Nej, men jeg synes også, det er sjovt, for der er noget illustrativt et eksempel, fordi på den ene side vælger du nok, nu skal jeg jo passe på ikke at komme ind i sådan en ringeaktydrende ting, men et meget, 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 meget venstreorienteret segment. Og jeg anerkender selvfølgelig, at det findes... I modsætning til det, hvor vi er nu, altså er du ikke... Du... Jeg betragter mig da som sådan relativt, hvad skal vi sige... Ja, udlændingepolitisk er jeg klart en stramme, det er der ikke nogen tvivl om. Men jeg betragter mig da sådan som nogenlunde middle of the road liberal, med konservative sympatier og alt muligt andet. Altså jeg synes jo, det sjove er et eller andet sted, at når du kigger på mange af de her ting, så vil man jo typisk så vil man jo se, at i den store gruppe af venstreorienterede, synes man egentlig, at tingene er okay...
i den relativt store gruppe af borgerlige, vil man synes, at tingene er relativt venstreorienterede. Altså, det er sådan den opfattelse, jeg vil have, ikke? Altså, men det er selvfølgelig klart. Nej, det er simpelthen ikke rigtigt. Nu må jeg lige henvise til for eksempel en forsideartikel, der er i den her uge på Weekendavisen, hvor jeg arbejder nu, hvor du har lov til at promovere kontrasten her i udstuen, så vil jeg promovere Weekendavisen. Men ugens forsidehistorie i Weekendavisen, den er skrevet Arne Hardis, og den handler om interne kampe, der er i en arbejdsgruppe om et kolonihistorisk museum, der skal bygges. Og det er en fantastisk artikel, jo. Det er den nemlig. Det er en fantastisk artikel. Men her vil jeg bare bide mærke i en lille sætning, der kommer fra en enkelt museumsinspektør fra provinsen, hvor hun begynder at ytre bekymring om, hvordan den borgerlige presse vil reagere. Mm. Altså den der idé om, at pressen er borgerlig. Og den borgerlige presse, hvis de ser det her, så vil de jo selvfølgelig... Ja. Altså, og den fortælling kan jeg huske fra dengang, jeg var i forsk... Altså arbejdede som... måske kolonialismeforsker, kunne jeg godt forestille mig, havde nogle... Men hun er ikke kolonialismeforsker, okay. Hun var bare museumsekspertør for provinsen. Altså, ja. Og det er, jeg vil bare sige, i store dele, altså helt mainstream, middle of the road, radikal venstre, venstrefløjs Danmark, hvis du er ansat i det offentlige, hvis du forsker, hvis du er ansat i en offentlig institution, så opfatter du medierne som borgerlige. Altså, det er den borgerlige presse. Altså, det er, de er ude på noget. De er borgerlige, og de er højorienterede, og de vinkler altid ting. De hader indvandrere. De hader alt, hvad der er lidt, de kan kalde identitetspolitik eller woke osv. Sådan vil det altid være. Ja, men Søren, nu har du sådan set bare redegjort for, at sådan er mennesker. Det vil jeg medgive. Du har helt sikkert ret. Men det betyder jo ikke, at der ikke er venstreorienteret bias. Altså, det er bare fordi, at man altid vil opfatte det modsat. Jeg vil sige... Bare, jeg vil bare gerne have, jeg kunne bare godt se The Smoking Gun. Hvor er det? Hvor kan vi se? Okay, så The Smoking Gun er jo udover den her undersøgelse af, hvad... Men det er jo journaliststuderende. Der er lavet undersøgelser både for sådan, nuværende journalister og studerende. Og det er meget, meget konsekvent. Men det er jo kun én ting. Noget andet er, du spurgte, hvor er The Smoking Gun? Okay, så... Det første, der blev bragt op, var selvfølgelig indvandring. Og der vil jeg så sige, at jeg synes faktisk, at jeg er ret tilfreds med dækningen af indvandring. Ikke? Ja. Og jeg er fra Nye Borgerlige. Og du er fra Nye Borgerlige. Yes, jeg er ret tilfreds. Ikke? Men til gengæld så kan man se på, okay, hvor meget fylder kønsproblematik. Børn, der gerne vil identificere sig med et andet køn, end det, de er født med biologisk set. Hvor meget fylder MeToo, ikke? Hvor meget Hvor meget fylder identitetspolitik, ikke? Sidste gang, jeg faldt i snak med en fremmed, som læste på DTU ved et busstopsted, så vidste han ikke, hvad identitetspolitik er, og medierne er fuld af det. Det er bare for at sige... Der bliver jeg nødt til at bryde ind og sige, hvor fylder identitetspolitik allermest i hele dækningen? Det gør det på kontrast. Der er ikke noget, nej, det er simpelthen ikke rigtigt. Altså, hvis du læser information, så fylder identitetspolitik ikke en brøkdel af, hvad der fylder på kontrast. Nej, der vil jeg nu være. Det er simpelthen ikke rigtigt. Det gør, hvad det bliver. Jeg synes også, jeg kan finde en hel del på politikken, hvis jeg skal være helt ærlig. Hold nu op, du ved godt, der er ikke noget medie i landet, hvor identitetspolitik fylder mere end på kontrast. Søren, det kan godt være, det er kontrast, der problematiserer det, men det er jo gennemsyrer jo informationsdebatspalter. Det debatspiller altså, jo, det er rent om, det er jo ikke journalistik. Nej. Nu blander du tingene sammen. Nej, men der er jo... Altså, du kan ikke begynde at sige, at hvis du får en kronik, så afspejler det, hvad journalisterne mener. Nej, men jeg vil da sige, meget af det, du taler om på kontrast, vil jo i så fald også være hvad det hedder, debatindlæg. Altså, det vil det helt sikkert være, der er relativt... Altså, jeg tror egentlig, at vores journalistiske produkter, tror jeg ikke, vi har lavet specielt meget, vi har lavet noget... Men jeg tror ikke, vi har lavet så meget... men det er jo der, heller ikke så meget journalistik, som det er. Det er det, der er den gerne vil lave. Men. Er der ikke en generel tendens til, at journalister i Danmark nok ligger værdipolitisk til venstre for flertallet af befolkningen, og fordelingspolitisk måske ikke til højre, men ikke noget, de ikke interesserer sig særlig meget for? Altså, tværs ved den der, den allermest ualmindelige dansker, er nok relativt konservativ, når det kommer til værdipolitik, og relativt rød, når det kommer fordelingspolitik. Mm. Og synes, der er nok lidt det modsatte. Og de eksempler, jeg tror, de ligger relativt fordelingspolitik nogenlunde det samme sted. Lidt plus minus, men de eksempler, Mikkel, du også, og i en rigtig god artikel på Kontrast også fremhæver, er jo også nogle, hvad jeg vil sige, de handler bare meget sjældent om fordelingspolitik. De handler jo sjældent om det der med, hvem skal have mere, hvem skal have mindre. Altså, det er jo nogle værdispørgsmål, og du tager selv det her barselsspørgsmål frem, ikke? Altså, det synes jeg jo er nogle eksempler på, okay, hvad er der konsensus om,
på den kulturvenstreorienterede fløj og i sådan det progressive eller sådan fremtidsorienterede del af dansk erhvervsliv. Det er jo værdipolitik. Ja, hvad vil du kunne gå ind i, i på informationsredaktionslokale og ind hos hos dansk industri, ind hos store grønne internationalt orienterede virksomheder, der gerne vil tiltrække arbejdskraft fra hele verden. Det er den fællesmængde, som der er konsensus om, som man er enige om i medierne. Og det siger jeg altså ikke for, at det er negativt. Jeg siger bare, at der er måske også nogle historier, der bliver glemt. Altså, jeg har brugt det her billede af, at dansk medie minder meget om Matador, den her fantastiske tv-serie, som man altid vinder, hvis man kan lave en Matador-analogi. Så derfor gør jeg så meget, jeg kan. Matador er jo en fremragende beskrivelse af Korsbæk fra midten og op efter, og alle nuancer i overklassen og den øvre middelklasse, alle deres forskellige politiske holdninger, alle de mennesker, det er sublimt beskrevet. Men fra midten af og ned efter, så bliver det karikaturer. Altså hvis der er nogen fra underklassen med, så er de enten så gode, som dagen er lang, og så er de dydige, fordi de ikke har nogen penge. Eller også er de nynazister og nogle fuck-ups og sådan ting. Altså det er arketyper, de karikaturer. Og det er selvfølgelig, fordi den her fortæller, som er Lise Nørgaard, som vil lave Regitze i den her, ikke? Hun kender jo ikke nogen, hun kender dem måske, når de kommer med bud, når de varer, når de er rengøringskoner og sådan ting der. Men hun kender dem ikke som mennesker. Men hun kender godt overklassen som mennesker. Og Matador er fremragende, og det er ikke et forkert billede af Korsbæk, men det er bare heller ikke hele sandheden om Korsbæk. Korsbæk findes ikke. Nej, det er jeg jo klar over. Findes faktisk på bakken. Ja, det gør den faktisk. Men jeg synes, egentlig er jo heller ikke, altså, fordi min point er jo heller ikke, altså det er jo tit blevet sådan noget, altså jeg var jo i presselogen, kan jeg huske omkring det her, hvor Christian Jensen sad og var sådan med, at jeg vil have berufsforbud og alle mulige andre. Det er helt skørt. Altså men jeg synes jo, min point er jo relativt simpel i virkeligheden, og den er jo ikke engang, altså det er jo ikke engang, altså fordi det kommer jo nemt til at blive udlagt som en eller anden, at jeg har sådan en eller anden konspirationsteori om, at der findes en masse røde mennesker. Så altså det er også derfor, jeg er sådan lidt, vi har jo også selv brugt den her med de røde lejesvend, det vedkender jeg mig ikke, altså det, men jeg synes i virkeligheden, den er misvisende, fordi lejesvend altså implicerer jo på en eller anden måde, at der er nogen, der er en del af en eller anden koordineret agenda. Min point er jo bare, at når du har en masse mennesker, der har det samme verdenssyn, der opfatter de samme ting som værende problematiske. Altså at, hvad kan man sige, juridisk kønsskifte er vigtigere end et eller andet med... Men undskyld, men det er jo den borgerlige presse, der interesserer sig for juridisk kønsskifte. Det fylder jo ikke specielt meget i hverken politikken eller informationen. Nu er det jo trods alt på vej til at blive lov, ikke? Jeg synes faktisk, men pointen er jo bare, at hvis du kigger på mange af de her ting, altså de her dagsordner, altså grunden til, at der er folk som mig, der sidder og er... jeg synes, at den slags ting er for meget, og vi har en debat omkring det, er jo, at der er nogen, der fører det frem som en agenda, der bliver en del af store dele af den offentlige debat, og i øvrigt også annammet af både institutioner, HR-afdelinger og alt muligt andet, og hvor man kan sige, at det siver ind på, i høj grad på universiteterne også. Så det er men juridisk det, med kønsskift til børn har jo ikke noget at gøre med... med det der, nej, jeg mener, dagsorden. Det er identitetspolitisk dagsorden. Det er jo ikke identitetspolitisk dagsorden. Nej, jo, det er det alligevel. Har du nogensinde talt med dem, der med forældre til... Søren, den debat har vi haft før, og jeg er enig med dig i, det er ikke, hvis vi skal være meget nitpicky, jeg er fuldstændig enig med dig i, at selvfølgelig findes der nogle børn, som har kønsdysfori, som har nogle problemer i forhold til det her, som er meget reelle, men det betyder ikke, at det ikke er en del af en hvad kan man sige, en identitetspolitisk dagsorden, hvor, der det bliver indskrevet i det. Hvem indskriver det? Det gør folk, der er imod identitetspolitik. Nej, det gør folk, som er i høj grad er fortaler for identitetspolitik også. Hvis du kigger rundt omkring på, hvordan lovgivningen er blevet... Sverige, Storbritannien... Nu sætter om Danmark, hvorhen? Altså, du mener dybest set ikke, at der er nogen som helst, der er fortaler for juridisk kønsskifte, som mener, at det er et led i en idé af, at kønnet er socialt konstrueret. Jeg mener ikke, det er nogen, der har været nogen fremme og har promoveret og lobbyet for kønsskifte, juridisk kønsskifte til børn, som har været en del af sådan en venstre-radikal dagsorden. Kan I nævne en? Kan I nævne en? Bare én person. Hvad skal vi nævne? En person, som har været varm fortaler for juridisk kønsskift til børn, som er tilknyttet den yderste venstrefløj af Danmark. Kan I nævne bare én? Det kommer fra LGBTQ+-bevægelsen. Nej, det kommer fra... Og det er blevet en identitetspolitisk bevægelse. Hvad er det for en bevægelse? Hvad er det for en bevægelse? Det er en bevægelse, der går ind for, at der skal være... Jeg vil høre, hvem er de? Hvor er de henne? Hvad er det? Hvem er der? Hvem? Kan du nævne et navn? Jeg beder dig om at nævne et navn. En person. Nu skal du høre, Søren. Det fungerer jo sådan, at der er... At du ikke kan nævne en person. Det er sådan, det fungerer. Prøv nu at høre her. Det kommer fra... Hvem var det, der foreslog juridisk kønsskift? Det var SF, ikke? Hvem var det? Jeg mener, det var SF. Ja. Ja.
Og det er Du behøver ikke se sådan her på mig, fordi jeg har masser af sympati med børn, der er kønsdysfori. Hvorfor kan du så ikke bare nævne en person? Men det betyder ikke, man behøver at gå ind det, jeg for taler om, juridisk jeg taler om, kønsskifte. Nej, men jeg taler om, at I mener, at juridisk kønsskifte til børn er noget, som kommer fra den yderste identitetspolitiske venstrefløjs dagsorden. Fordi når det er jeres hypotese, jeres anklage, så beder jeg bare om at give et eksempel. Nej, men det kan du ikke. Du kan ikke opstille reglerne på den måde. Jeg kan ikke nævne et eksempel. Jeg vil dog I kan ikke nævne en eneste. Hvis jeg må færdiggøre min pointe, så vil jeg sige, nej, jeg kan ikke sidde. Jeg vil dog sige, hvis der var en eneste af de her mennesker, som ikke mener, at det var et naturligt led i den her opfattelse af, at kønnet er socialt konstrueret, som faktisk modsat sig, så vil jeg være svært overrasket. Og jeg vil også være svært overrasket over, hvis det ikke i Danmark, som det har været i stort set alle andre lande, hvor vi har set en fuldstændig tilsvarende bevægelse, hvor vi ser en bevægelse, der går i retning... Jeg synes ikke, jeg er uretfærdig, når jeg beder om et navn. Bare et enkelt. Jeg beder ikke om tre navne. Jeg har lige sagt til dig. Jeg har lige sagt, jeg kan ikke nævne et eksempel. Nej, det er det. Hvorfor så ikke bare sige, at I har ikke nogen eksempler? Det betyder ikke, at vi tager fejl. Så jeg er ret alligevel, selvom I kan nævne et eneste. Men Søren, du hører ikke på, hvad jeg siger. Hvis jeg må prøve at færdiggøre mit eksempel. Du siger England, du siger Sverige, du siger alle mulige lande. Jeg beder USA. Om det, jeg sætter om Danmark. Har I nogen eksempler i Danmark? Det jeg siger til dig er, hvis du mener, at det ikke er en del af en overordnet for mange. Jeg mener ikke noget. Jeg vil bare have, at I fremviser noget som helst belæg for jeres påstand. Og det er alle jeres belæg, og det er England, Sverige, Norge. Okay. Det beviser ikke noget om, hvad der sker i Danmark. Nej, lad os så sige det, men... Er din pointe så, at det, der sker i forhold til for eksempel debatten om transkønnet, som i lighed med alle andre lande er eksploderet i Danmark i løbet af de sidste 4-7 år, det er simpelthen fuldstændig afkoblet fra de generelle internationale tendenser? Det synes jeg er et relativt... Altså, du har stillet meget konkrete spørgsmål, så nu stiller jeg et tilbage til dig, og så tænker jeg, kunne jeg godt tænke mig at have et konkret svar for dig også. Jeg har givet dig et meget konkret svar. Så jeg tænker, du kan give mig et også. Jeg ved det ikke, jeg siger i forhold til kønsskifte. Det ved du ikke. Jeg vil sige, Søren, det er da super fæsent. Kom nu. Det ved du ikke. Altså, må jeg svare, eller skal du bare tale ordentligt i munden på mig? Når det kommer til juridisk kønsskifte for børn, så kan jeg faktisk ikke se nogen som helst, at der er noget som helst overlap i forhold til, hvad der sker i udlandet. Så det er også, jeg kan ikke se noget. Så derfor vil jeg spørge jer, hvor er I kan se det? Okay. Det vil jeg gerne forklare. Jeg skal lige sikre mig, at jeg forstår dig korrekt. Du mener, hvad har juridisk kønsskifte at gøre med den generelle tendens for flere og flere børn? Fordi når jeg ser det der i en dansk kontekst, så ser jeg, at det, der sker nu i forhold til, at man gerne vil skifte juridisk kønsskifte til børn, at det skal, man skal have en eller anden mindstealder, eller også skal der ikke være nogen mindstealder. Det er det, diskussionen er. Det kommer på baggrund af den forening, der hedder Forening til Støtte for Transkønnede Børn, som primært består af forældre til børn, der har kønsdysfori eller mistanke om kønsdysfori. Og jeg har mødt nogle af de her forældre, og jeg har hørt dem tale nogle gange, og jeg har været i kontakt med dem nogle gange. Og vi taler ikke om, om non-binære, sådan noget alternative parforholdstyper fra omkring ungdomshusmiljøet. Vi taler om herre og fru spejepølse fra, I don't know, et eller andet sted i en forstad ude for København. De har aldrig hørt om noget identitetspolitisk. Det har ikke været på deres dagsorden eller deres radar, før at de opdager, at deres børn har et eller andet, som de ikke forstår, og så finder de ud af, at det formentlig er kønsdysfori, og i den forbindelse, så synes de faktisk, at har de fundet frem til, lad mig nu sætte færdigt, fundet frem til den pragmatiske holdning i deres ånd, at de skal have sig lov til at kunne have et juridisk kønsskift, så de kan gå til spejder med det køn, som de nu interesserer sig med, frem for det andet, og fodbold, whatever. Jeg har ikke kun i min research, og jeg har en af de få journalister, der har skrevet om det her, faktisk ikke kunne finde nogen forbindelse mellem det her, og så det her internationale bevægelser af woke folk i USA. Jeg ved simpelthen ikke, så derfor vil jeg bare spørge jer, hvad er jeres belæg for den her påstand? Godt, Søren, så det er jo dig, der har bragt navne op, fordi det har været dig, der har været fokuseret på, at der var en form for sådan bevægelse, og et eller andet sådan hemmeligt samfund af folk, der var ude på at gøre det her. Jeg mener, nu skal jeg høre, jeg mener, at kønsdysfori findes. Men jeg mener, at ideen om juridisk kønsskifte er identitetspolitisk, fordi den bygger på konstruktivisme. Nej. Altså at kønnet er socialt konstrueret. Og hvis man medgiver, hvis staten går med på, at vi bare kan definere
kønnet, uagtet, hvad siger genetikken, jamen så går staten med på noget, der grundlæggende er konstruktivistisk, rent ontologisk. Og det er derfor, og det er det eneste, jeg siger, så det er jo dig, der er identitetspolitisk. Så det er jo dig, der er jo identitetspolitisk. Nej, det er bare en analyse. Okay. Men så er du jo identitetspolitisk. Okay, men Søren, lad mig spørge dig. Jeg synes ikke, staten skal beskæde. Fordi de her folk, der kommer med det her forslag, har jo aldrig gjort de der overvejelser. De tænker bare på deres børn. Nej, men det kan også være, at det er bare enormt sjovt, hvordan I forestiller jer, at I kæmper mod... Men Søren, jeg tror ikke, almindelige mennesker kan... Jeg er bare super nysgerrig, Søren, fordi jeg tænker, altså du anerkender vel, og jeg kan forstå, du mener, at der er så kommet en eller anden bevægelse i Danmark, der har meget med transkønnet at gøre, der bare tidsmæssigt sammenfaldende med, at det samme er sket i en række andre lande med forskellige konsekvenser, hvor det er tæt sammenvedet med den identitetspolitiske bevægelse, og det mener du så ikke har noget med identitetspolitikken at gøre. Det har jeg ikke sagt. Det spurgte jeg om før, jo. Det sagde du, det kunne du så ikke sige noget om. Det er fint nok. Nej, det er fint nok. Den lader vi ligge der. Det er okay, det kan du ikke sige noget om. Men så stiller jeg et spørgsmål. Der tænker jeg, men den generelle spørgsmål sådan om transkønnet, har det noget med identitetspolitik at gøre? Altså, at vi ser, at den er blusset op, for det antager jeg, at du anerkender det. Mener anerkender. Du, har det noget med identitetspolitik at gøre? Jeg mener, det er både og. På det? Jeg mener, det er både og. Jeg mener, at der er en generel stigende opmærksomhed på spørgsmål om køn og identitet, hvor er noget af det, er fanget af sådan den yderste venstrefløj, som har et identitetspolitisk dagsorden, som du kalder det. Selvfølgelig er der det. Yeah. Men jeg mener også, at noget af det kommer af en helt almindelig tendens i samfundet med, at man bare er blevet bedre til at være forældre, for eksempel. Altså, man er bare blevet bedre til at være opmærksom på børns vilkår. Så i Danmark er det skyldest, at man er blevet bedre til at være forældre, men du anerkender, nej, det siger jeg ikke. Jeg siger, at noget af det kan også skrives tilbage til en almindelig, at man er blevet mere og mere opmærksom på det ting, man ikke var før. Og så noget af det, den opmærksomhed bliver opfanget og bliver taget af en yderst venstre-radikal strømning. Ja. Jamen, Og noget andet bliver taget af almindelige forældre, der bare er bekymrede. Jamen, det er jeg enig i. Det er helt enig med dig. Det er sådan, dynamikken er. Men det, jeg spekulerer på, det er sådan, hvorfor skal børnene gå op i, hvad deres CPR-nummer siger? Det er små børn, ikke? Hvis de har brug for at gå i kjole og blive kaldt et pigenavn, fordi at det har betydning for, hvordan vi indretter vores civilsamfund, hvis vi går til sport. Børn er ligeglade, men det er nogle voksne, der har fortalt dem, at deres CPR-nummer betyder noget. Jeg har ikke talt personligt med dem. Ja. Og det er bare ikke mit indtryk. Altså jeg er fuldstændig, altså jeg vil sige, jeg har intet. Altså jeg mener jeg har meget lidt problem med juridisk kønsskifte. Jeg mener ikke det er særligt, det er irreversibelt. Vi har en arbitrær konvention om at bruge CPR-nummer i Danmark. Det har du ikke i alle mulige andre lande, så jeg har ikke noget problem med, at folk skifter det, for det er ikke specielt... Jeg mener, vi har brugt det jo bare som det eksempel. Så på du noget, har ikke noget juridisk kønsskifte? Ja, men Søren, det har vi jo diskuteret tidligere. Jeg fremhævede det som et eksempel på noget, der indgik som led i en identitetspolitisk dagsorden, og det anfægtede du så, at det gjorde. Og jeg kan stadig ikke forstå, hvorfor det ikke er identitetspolitisk. Og det er, jeg synes, det er super underligt, fordi jeg synes, det virker super mærkeligt, at du ikke er i stand til at anerkende det relativt åbenlyst, selvom jeg ikke kan sætte navn på. Jeg kan ikke sætte navn på, Søren. Nå, Jeg har ingen navn. Jeg har heller ikke talt med eksempler. Jeg har læst dine artikler. Jeg synes, det er nogle forrygende artikler. Jeg synes også, jeg har meget stor respekt for de folk, som står i den her situation, som er oprigtigt svær. Men jeg synes bare, det interessante er, at du på en eller anden måde anfægter, at det er noget, der bliver indskrevet i en over. Men indskrevet, hvad betyder det at indskrive noget? Altså, det er jo lidt ligesom at sige, borgerrettighedsbevægelsen i USA. Altså, det vil jeg gerne konkretisere. Det mener jeg, at jeg tror... at hvis vi er uheldige, så er der i hvert fald en relativt overhængende risiko for, at vi kommer til at se den samme udvikling, som vi har set i en række andre lande, hvor du kommer til at bruge krydshormoner, hvor du kommer til at bruge biologiske, hvor du kommer til at bruge operationer relativt tidligt. Det er jo ikke noget at gøre med juridisk. Nej, men det anerkender jeg, men jeg siger, at jeg mener, at det er en del af den samme tendens. En del af et større idékompleks, og det er det, jeg synes, der er interessant, fordi du ser kønnet som noget socialt konstrueret, der er nogle indbyggede paradokser i forhold til transkønnethed, men det en helt anden diskussion, men jeg synes bare, det fascinerende er, at du på en eller anden måde siger, vi anerkender, der er en kæmpe stor diskussion, som er international, som er global, som vi kommer til at se, som vi kommer til at fejre over store dele af den vestlige verden, og har gjort det i ret lang tid, og som har fået nogle konsekvenser i forhold til, at i nogle lande er det faktisk overraskende let for mennesker, for unge piger for eksempel, at tage nogle krydshormoner, eller få adgang til nogle krydshormoner. Det er det bare ikke i Danmark. Det anerkender jeg.
Det anerkender jeg. Jeg vil gerne sige det igen, og jeg kan sige lige så mange gange, det skal være, Søren. Men jeg mener stadigvæk, at det er, at jeg mener, at det er en del af et problemkompleks, som netop fordi vi kan se, det er den retning, det er gået i mange andre og lande. Og det vil jeg gerne udfordre. Okay. Fordi at var borgerrettighedsbevægelsen i USA opstod, fordi at USA var demokrati, men de sorte havde ikke de samme rettigheder, som de burde have, som hvide havde. Var borgerrettighedskampen i USA ikke også en del af en militant, nogle gange tilfælde islamistisk, nogle gange kriminel bevægelse, Black Panthers, en masse kommunister, der ville omstyre den frihed, USA bygget på? Jo, det var det også. Men rigtig mange borgerlige i USA på det tidspunkt, eller højreorienterede, begik den fejl, at de ikke anerkendte sådan, de fornuftige dele af borgerrettighedsbevægelsen. De associerede det bare det hele med den yderste venstrefløj. Samtidig med arbejderkampen i Danmark, var den ikke også en del af et revolutionært kommunistisk omstyrtningsproces, der skulle gøre Danmark til en vassalstat for Sovjetunionen? Jo, det var det også. Men der var også danske borgerlige, der begik den fejl, at de ikke også så, at arbejdervæsenet også havde nogle fornuftige ting. Der var meget mere end bare en undskyldning for at lave kommunistisk kup i Danmark. Og der tror jeg bare, det er vigtigt, at man som borgerlig, fordi jeg kan godt følge langt af vejen, Mikkel. Jeg kan sagtens se, at der er nogle revolutionære grupper. Jeg synes egentlig også, at det er noget, som jeg vil kritisere nogle af de her grupper for jeg synes, de bruger nogle sårbare grupper nogle gange som løftestang for et ideologisk projekt. Altså, de giver ikke fuck for de her transkønnede eller sådan ting. De vil egentlig bare have det til at lave deres sådan kulturkommunistiske projekt, hvor de sådan, måske ikke vil omstyrre økonomien, men så i hvert fald omstyrre vores kultur. Og det kan jeg sagtens se. Men der er også en kerne af nogle legitimate grievances her, at der har været nogle ting, vi ikke har været opmærksom på. Altså, der har været nogle spilleregler, som ikke var færre over for kvinder, som ikke var færre for homoseksuelle, som, hvor det liberale demokrati, vi alle fire er en tilhænger af, ikke har leveret, synes jeg, varen til alle borgere i samme grad. Og det, jeg ved godt, det kommer aldrig til at kunne gøre, men vi skal i hvert fald stræbe derhen efter. Og der synes jeg bare, at man som borgerlig også skal tænke over, at man skal passe på, at man ikke kommer til at stå på den forkerte side af historien igen. Det er helt fair at være bange om bekæmpe og være modstander af de her ekstreme og også totalitære grupperinger, der bruger det her som agenda til at prøve at få deres mål igennem. Og det er jeg også selv, og der er vi sådan set politisk allieret på nogle punkter. Men samtidig synes jeg også bare, og der synes jeg, Søren redegør godt for, altså der er også bare en kerne for, at det her er også bare nogle mennesker, som er i klemme, som ikke passer ind i det system, vi har, som ikke nyder de goder, som det liberale demokrati kan og bør tilbyde folk, og dem kan vi godt omfavne, og vi skal faktisk ikke skubbe dem i armene. Man skal ikke skubbe arbejderklassen i armene, kommunister. Man skal ikke skubbe borgerrettighedsbevægelsen i armene på Black Panthers, og vi skal heller ikke skubbe de få børn, der lider kønsdysfori, i armene på super radikale ekstreme aktivister. Men måske har vi også et sidste emne, vi skulle tage i udstue. Nå, det var faktisk det ikke meningen, vi skulle diskutere. Det meget, ja. Ej, men jeg havde ellers en god pointe til det der med venstre, eller røde lejesvende, som slet ikke handler om. Men det var også en psykologisk pointe, som bare var sådan, jeg tror, at en af grunden til, at den brede befolkning har, okay, jeg ved ikke, om det er den brede befolkning, men mange har den her opfattelse af de røde lejesvende. Det handler om sådan en dynamik i journalistikken, som handler om, at en god historie har et offer. Så man går altid rundt og leder efter ofre, og så bliver det sådan noget med, jamen, hvem rammer nedskæringspolitikken, ikke? Og hvis der er noget med indvandring, så hvilke indvandrere går det ud over, og hvis der er, altså sådan, det er altid ofrene, og det bliver en venstreorienteret dagsorden, fordi, lad os sige, at der er nogle at nu bliver der gennemført nogle skattelettelser, ikke? Så går man ud på gågaden, ikke? Og så er der en, der kan spare sådan 500 kroner om måneden i skat, ikke? Og så siger han, jo, det er da rart. Det er da ikke en lige så god historie, som en, der står og græder. Men helt generelt er det også, altså det er altid sværere at fjerne ordningerne, der indfører dem i sådan et velfærdssystem. Ikke? Altså, det er sandt. Det vil altid være. Men jeg synes, jeg er helt enig i forhold til, altså i forhold til lige præcis den her ting, det er, at altså det er nogle meget konkrete ofre i rigtig mange sammenhænge, som du kan sætte på, hvis du laver en given nedskæring et eller andet sted. Altså jeg mener, altså, hvis det er sådan, okay, du hæver topskatten med 40.000 kroner, ikke? Hvem er det, der bliver virkelig glade for det? Det er sådan nogle uanset om vi antager, at det er korrekt eller ej, altså, så, men lad os antage, at det går, som Cepos siger, og at der kommer virkelig fede dynamiske effekter og alt muligt andet, men det er meget sådan, det er sådan meget abstrakt, ikke? Altså, det er meget abstrakt, det er sådan noget med, at nogen kommer til at lave noget arbejde, de ellers ikke ville have lavet, men how would you know? Så laver man sådan en reportage fra sådan klokken 17 på en arbejdsplads. Ja, og det er rigtigt nok. Altså, den tror jeg også, og det mener jeg også, altså det er egentlig også sådan lidt, det på en lidt abstrakt måde er det også lidt svært at klandre pressen for, hvis man skal være helt ærlig, fordi det er jo, altså. Men der var der også historie, jeg kan da huske, da nu er det jo sådan,
blev talt, inden programmet startede, at vi nu skulle endelig have en udestue, der ikke handlede om, hvor god Kåre Dybvad var. Men jeg kan da huske, jeg tror, at Nej til Nyt har lavet den for meget kort tid. Men jeg kan da huske, at han lavede sådan den der indgreb mod Blackstone, hvor der var en kæmpe stor historie i, faktisk det er i den borgerlige presse jo, om at især i Berlingske, at det ville betyde, at andelsbolig, hvad fanden var det? Det var andelsboligen, kronen ville falde på grund af det nye indgreb. Mm. Og altså, det var da en historie, ikke? Altså, det var da en historie om, hvordan at noget lighedsskabende faktisk ville ramme nogen økonomisk hårdt i den anden ende, ikke? Ja, så jeg synes det også, at hvordan var det nu, det gik med andelskronen? Ja, den steg. Altså, jeg bor. Men der er jo faktisk en socialdemokratisk tidligere boligordfører, der ikke har kunne sælge sin andelslejlighed. Nej, det er så. Nej, det er rigtigt. Så der er faktisk et eksempel på, hvad det faktisk måske har det lidt interessant, for jeg synes, det er sjovt, den der, at nu er den jo faktisk, det er fuldstændig samme igen, det er Jyske Bank og alle de der udlejere, som tænker omkring. Kåres seneste udspil om at bygge almen bolig, hvor de siger, at det der, det bliver helt forfærdeligt, og priserne kommer til at stige på det hele, og samtidig bliver folk fattige og sådan ting. Men sådan lidt. Hvad var det, gik sidst i kommet forudsigelse? Jeg tror, de sagde, at andres lejligheder ville falde med sådan 20%. Jeg er helt gået i den retning, må man nok erkende. Nå, men havde vi et sidste emne? Det var kunst. Du har set satire. Nå, det er kunst. Du synes endelig det, jeg har lavet noget sjov satire. Ja, jeg synes simpelthen, de har lavet den her oprør på Kunstakademiet. Det skulle, jeg synes virkelig, altså mockumentaryen, altså, som jo er den her sådan historiske, det er faktisk en gammel genre. Jeg ved ikke, om I kender, hvad er det, den hedder, den her med, om et rockband, Let's Turn It Up to 11. This is Spinal Tap. Spinal Tap, ja. Er jo sådan i allerførste. Men jeg vil faktisk sige pis. Politiets indsatsstyrke er faktisk næsten måske den første danske. Ja. The Office er selvfølgelig internationalt set denne. Det er jo et fantastisk eksempel på det. Cykelholdet, Team Easy On, er et andet eksempel på det. Men jeg synes, at DR's take på et kunstakademi her i Storkøbenhavn, hvor man simpelthen følger en gruppe identitetspolitiske sådan aktivister, det er nok noget, altså jeg synes, det er ekstremt modigt, og jeg synes, det er velskrevet. Jeg må sige, det er virkelig, virkelig, det er virkelig godt lavet. Men Mikkel, hvis I nu lige skal lægge ironien lidt til side. Niels lagde den jo så meget til mit højre ben, så jeg kunne jo ikke, altså selv en virkelig dårlig fodboldspiller som mig, kunne jo ikke lade være med lige at tippe den ind over linjen. Hvad er din ærlige holdning til det program? Min ærlige holdning, altså det program, er program, det skal lige siges. Det er jo oprør på, på Kunstakademiet, eller på akademiet. Det er dem, der synker. Om kunst. Synker buster. Jeg må jo indrømme, altså grunden til, at jeg endte med at skrive en, altså jeg har jo skrevet på Kontrast den her sådan anmeldelse af det, som er sådan lavet som en deadpan anmeldelse, hvor jeg lader som om, at det er et satireprogram. Det ved jeg selvfølgelig godt, det er det ikke. Det er en helt oprigtig dokumentar. Men grunden til, at jeg lavede det i det format, det var, at jeg simpelthen grinede utrolig meget, da jeg så det. Og det er ikke sådan polemisk sagt. Altså, det er ikke sagt på sådan en måde, at det er sådan med, haha, jeg er mega borgerlig, de er super fjollet. Altså, jeg morede mig simpelthen virkelig, virkelig godt, fordi der var så mange tabloer, som var så komiske, når man så det, og det blev, og det blev vildere og vildere og vildere, ikke? Altså, det er sådan noget med. Det er en fantastisk dokumentar. Altså, det starter jo med, at du ser, jeg mener, at hun, nej, undskyld, de. Fordi altså, hun, Dina? Ja, Dina, som jo har de som, de, dem, tror jeg nok. Hun er non-binær. Eller hun er non-binær. Dem er non-binær. Dem er non-binær. Har jo, de? Altså, de starter med at sige, at altså, at hun ser jo aldrig, de ser jo aldrig på kunst af hvide mennesker. Det vil de simpelthen ikke gøre. De synes, det er simpelthen for meget, ikke? Og så er hun lavet af den her kvinde fra Hellerup. Anna Martinsen. Som har læst på filmskole i Norge, og hun kommer fra en baggrund, hvor moren er jurist, og faren er billedkunstner. Og det er sådan et, altså der er noget, jeg ved også godt, det er ondt, men der sidder sådan en satirikergen i mig, som jeg ikke kan ryste af mig, fordi der er et niveau af oprigtighed, der kun gør det sjovere. Ja. Fordi og hun er meget uskyldig. Hun er meget uskyldig, og hun vil meget gerne. Hun vil det bedste. Hun vil det bedste. Men hun har tydeligvis aldrig mødt et menneske, der ikke var hvidt før. Så hun tror, at alle mennesker, der ikke er hvide, de er hardcore, radikale, intersektionelle feminister. Altså, det er virkelig, virkelig. Altså, og det er fordi hun kun jo har mødt dem inden for det der miljø, hun er i, som er sådan et,
Yeah. Kunstakademi, yeah. Nordsjællands miljø, ikke? Yeah. Altså. Så når jeg sad og så det, så synes jeg jo, det var en fantastisk rejse, der kun blev sjovere og sjovere. Altså jeg kan huske... Det er en god dokumentar, jo. Den er pisse fed, jo. I andet afsnit, så bliver vi jo introduceret for Nadia, som jo er... Nadia Teheran. Hun er svensker, og hun laver kunst, og hun demonstrerer sin kunst, som blandt andet er, at hun laver nogle audiovisuelle installationer. Hun slår på ting. Det består i, at hun har nogle metalrør, som hun slår med nogle andre metalrør. Hun har også en sang på et tidspunkt, hvor hun synger eller råber. Det er jo en smagssag, men hun ytrer i hvert fald ordene. I'm a Nazi killer. But my heart still bleeds. But my heart still bleeds. Og jeg synes jo... Det kunne altså stå på et penalhus ude i gymnasium, det der. Det er jo, og det er sådan lidt... Altså, jeg ved jo heller ikke rigtigt, fordi selvfølgelig kan man godt sidde og tænke, Jesus Christ, at der går offentlige penge i det her. Men det er... Ja, det er også frygteligt at sige, fordi det er meget nedladende, og det er også klar over, men... Men det komiske står næsten mere tilbage. Det er det, 100%, men det er at det er også fordi 100%. Det var så åbenlyst for mig, at hvis det her, altså, der var sådan et eller andet ved det her, hvis det her havde været satire, havde det været virkelig god satire. Ja. Det havde været virkelig god satire. Det havde virkelig, fordi de ramte det hele, du har fuldstændig ret, Mikkel, men det er noget, der virkelig, jeg synes virkelig, den her dokumentar virkelig viser, det er, at det er den eneste måde, du kan få de her miljøer i tale på. Du kan kun få dem i tale på, hvis du sender sådan fuldstændig selvudslættende kvinde fra Nordsjælland, som overhovedet ingen kritiske spørgsmål har, men bare rigtig gerne vil høre, hvad den, altså sådan, virkelig, altså, så vil de allernådigst tale en lille smule med hende. Så kan hun få lov til lige at få en lille dæft. Og selv der er det for meget. Altså hende der Teheran, hun siger, jeg synes bare, super anstrengende, at du skal educate. Jeg ved. Jo, men læg mærke til, hvordan det flyver rundt. Altså, det var noget af det, jeg lagde mærke til, som var sådan en rød tråd. Det var, at aktivismen altid lå der, hvor at aktivisten selv skulle lægge allermindst indsats. Det vil sige, at hvis de synes, at nogle andre sagde et eller andet, som de ikke kunne, så skulle de lige lytte til dem. Fordi så skulle de lige sådan noget... Nu skulle de lige lytte til minoriteten. Ja. Nu skal de bare lige... andre gange, når de så ikke lige selv kunne overskue og forklare ting, så skulle de educate sig selv. Og det var altså sådan... Man kunne altså svinge mellem de her to ting, ikke? Altså, hvis man ikke ville lytte til andre, så skulle de lytte til en. Og hvis man ikke selv kunne overskue og sige noget, så skulle de bare educate sig selv. Og så til sidst, hvor de så får muligheden... Altså, det der... Jeg synes, det var en enorm kontrast mellem de enorme krav, de har til verden. Altså, verden er så uretfærdig, og den skylder dem enormt meget. Men når de så selv skal bare yde en lille smule indsats, så nej. Altså den der kontrast med, hvad man kræver af andre, og hvad man kræver af sig selv, det er sådan helt enormt. Altså, men det kan jo være, vi har hensyn til eventuelle lytter, der skal forklare. Altså, programmet er jo lavet, det er jo struktureret omkring, at det ligesom skal, der er sådan forskellige aktører, nu har vi nævnt, der er Dina, der er Nadia, og der er selvfølgelig hende selve dokumentarfilmskaber. Og hendes far. Også, som er billedkunstner, som faktisk er succesrig. Og hans billeder er faktisk ret flotte, men det er sådan noget. Han kan jo faktisk finde ud af ting. Ja, det var også det. Jeg synes bare, det er vildt. Anyway, men ideen er jo så, at de skal mødes alle sammen til sådan noget kunstkritik, hvor de så skal sidde sådan, og de skal vise et værk hver, og så skal de kritisere sådan give feedback på det på en eller anden måde, på en konstruktiv måde. Og det ender jo med, at det kun er jo... Altså det er jo kun mænd. Kun mænd. Ja. For det første, der kommer. Der er jo ham her, som hedder Hadi... Eller sådan noget. Isan, ja. Som i øvrigt er, synes jeg, virker enormt sympatisk og ordentlig, og ikke særlig politisk overhovedet. Nej, det gør han overhovedet ikke. Det er som om, det er, bare, at det er jo bare den generation og det miljø, han nu er en del af, som er sådan. Altså der er sådan en passage, hvor han er meget krænket, fordi jeg tror, Uwe Max Jensen har været inde og hældt. Ja, men det vil jeg sgu også være, hvis Uwe Max har rundt det hele i min. Altså det vil jeg sige. Det er mere hans person. Men det er jo enormt sjovt, ikke, fordi hun... Der er så meget god vilje. Der er så meget. Hun græder jo nærmest over sin egen på et tidspunkt. Og alligevel er det for meget. Og alligevel så er det er simpelthen for racistisk. Ja. Det her, ikke? Så de vil simpelthen ikke møde op til hendes kritiksession til sidst. Og I don't know. Altså det er jo... Det er parodisk. Og det sjove er jo også, når man så ser deres kunst. Altså især hende der Teheran der. Ikke? Altså hun er jo en dårlig kunst. Lad os nu være, hun kan jo ikke... Det er jo en joke, det hun laver. Ja. Altså... Hun står på med jernrør mod ting og siger, hun er en nazikilder. Mm. Altså, hun har jo intet talent. Mm. Altså, det har hun virkelig ikke. Hendes kunst er jo designet til, at det eneste, der kan købe den, er jo offentlige institutioner, altså, som skal bruge kulturpenge. Altså, hun har jo designet sin kunst til, at det kun skal være sådan skyldige hvide,
der skal gennem andre folks skattepenge give hende penge. Fordi du kan ikke købe et værk af hende der Teheran. Altså, hun står og råber ting og slår på rør. Det er jo ikke noget, du kan hænge op i din stue. Altså, det er jo, jeg synes, det er meget fascinerende. Ja, og så er der også en meget sjov, det er lige starten af dokumentaren. Så Kunstakademiet har fået en ny rektor. Hedder det rektor? Eller, ja, eller det er en rektor, det? Ja. Ja, og han har så åbenbart, og det er jo alt efter alt det her med, at bysten af Frederik den 6. Ja, busten er sunket. Ja, er blevet smidt i havnen, ikke? Og så har de fået en ny rektor, og han har så lavet et problematisk kunstværk, som hedder, den hedder indvandrerkvinde. Den hedder faktisk, jeg tror, den hedder stereotyp indvandrerkvinde. Og billedet er jo virkelig en stereotyp. Og det er jo en stereotyp indvandrerkvinde. Og enhver med to hjerneceller, der kan ramme hinanden, nogenlunde kan jo se, at det her er en kritik af højrefløjens billede af, hvordan indvandrerkvinder ser ud. Præcis. Men samtlige af de interviewet, de er ekstremt krænket. Ja, der er to. De sidder på Kongens Nytorv, og der er to. Det er Isan og Teheran kvinden der fra Sverige. Jeg tror altså også ham fra ham med ungdomshus-t-shirtet. Ham den men de har jo alle sammen sorte t-shirt. Eller ikke, de har alle sammen sorte t-shirt med sådan et cirkel med et radikalt budskab på. Altså, det havde de alle sammen. Ja, men der er altså en, ham er den danske Magnus Fisker. Magnus, ja. Jeg mener faktisk også, han ytrer sin kritik af det på et tidspunkt. Jeg er ikke 100% sikker, men det tror jeg altså også. Okay. Jeg tror, der faktisk er flere, som er inde over. Men han er faktisk også ret dygtig, når jeg kunne se hans værker. Jamen, jeg havde ikke noget lidt, som helst. Altså, hans, må hans man jo ikke sige, han er jo cis-manden. Så. Ja, han siger jo selv, at ja, og det er også, ja, jeg kan jo leve af selv min kunst. Fordi han var så dygtig. Han er jo åbenlyst dygtig billedkunstner. Ja, præcis. Han er åbenlyst dygtig, ikke? Men så, ja, jeg er jo også bare en cis-mand. Og så kommer det meget ledende spørgsmål fra Anna Martensen. Har du nogensinde dårlig samvittighed? Ja. Jamen, prøv, det er en virkelig god dokumentar, så hvis man ikke har set den, så vil jeg bare anbefale, at man går ind på DR, og så streamer den. Ja. Den hedder Oprør på Akademiet. Ja. Og ja, men det var måske... 5 stjerner i kontrast. Så, ja. Hvad vi skal runde af med. 5 stjerner i kontrast og snapsen igen, som vi sætter stor pris på for Peter. Yes. Ja, måske ikke 5 stjerner for dig. Peter Bredal Paulsen. Ja, jeg giver i hvert fald 6... hvad hedder det? 6 stjerner? Giver vi så mange stjerner? Jeg ved ikke, hvor mange stjerner vi har at give fra udstuen. 6 udstuer eller et eller andet. Men det er også fordi, at folk, der sender os alkohol... det er, altså, jeg vil give lytteren 6 stjerner. Okay. Uden tvivl. Det er, snapsen, den får 4. Okay, 4 stjerner snapsen. Godt nok. Men det var det. Er der andre, der har tilføjet? Ellers vil vi sige tusind tak, fordi at I valgte at lytte med. Tak for i dag.